Badegården, den er lettere end vandet, så når man får på vandet i, så flyver den op igen med det samme. Det er lidt den samme ting, der sker her, når vi varmer vores luftballon op. Det er, at vi kommer til at få samme effekt som badegården. Og jo varmere luften er, jo mere fylder den. Det er sådan, at luften inde her, den vejer omtrent 50 kg. Det er her med stuetemperaturen, det er omkring 20 grader. Når vi så har op til 80 grader, så kommer den til at fylde mere, og så vejer den lige kun 40 kg ind i. Det vil sige, at vi har en bæring, ballon, der kan lige pludselig løfte 10 kg. Og det er meget, det vi faktisk er, når jeg er rigtig sted. Vi får lov til at fylde med. Problemet er bare, at alt det her vejer, det vejer noget. Og kurven og gaskassen, det vejer også noget. Så vi har faktisk kun, man kan kun skære 1 kilo, måske 1,5 kilo, ud over sig selv. Og der er ikke nogen, der har sådan noget. Det er selvfølgelig gerne. Nu kan I se, at det er blevet fyldt op, og så vil jeg lige at den er så tæt på, som den er. Den filmer meget tæt. Det var nemlig 2 planer, hvis navne er så svært at sige, at jeg ikke kan udtale. De sad nede i stranden, og deres far han var lærerseksforhandler. Så de sad nede i stranden og havde på. De var jo børn og lige mand, så de skulle ikke arbejde. De sad en aften og drak rødvin. Og så spekulerede de på, hvorfor at bladene hele tiden, når der fløj blade hen over båden, hvorfor det så fløj opad. De synes, de var meget sjovt. De troede, det var røgen, der gjorde det. Så de prøvede at tage nogle af alle deres lærersække, som de jo havde, fordi deres far havde lærersække. Den tog de og puttede ind over båden, og så fløj de opad. Og på den måde så fandt man faktisk ud af, at man kan bruge det her. De troede, det var røgen, der gjorde det, altså det sorte. Men det er det ikke, det er jo ikke med varme luft. Det er varme luft, der gør det. Nu kan jeg mærke, at der er ved at være godt træk i ballonen, og jeg skal trække i den faktisk. Og så skal vi have stillhed. Det tager sin tid, må man sige. Det tager sin tid, må man sige. Det første her, det er det mest øjeblik i sådan en opsætning. Det er lige der, hvor man kan stoppe med at gå på koldefusion til at varme luften ind i opgaven og fixe alle luften ud, og det er det, man kan finde ud af. Og det er der, at hvis du ikke er hurtigt nok, at du så kan nå at blive, så kan du også få så meget luft ud, at du ikke kan fylde op igen. Det kan jo luft op. Det lykkes, så man kan mærke, at du kan mærke, at det trækker rigtig godt herovre. Det er fordi luften ind i varme, det lykkes altså faktisk, det er meget vigtigt. Sebastian er dygtig. Det var dygtig. Lige sket det, at de her wires, de er sat omvendt på af ballonen, så det bygger vi lige ovenpå nu.
lige med det her. Næste nummer er hedder op, og det kører meget op, så det næste spændende, det er, at den skal til at flyve. Og det tror jeg også, at Sebastian på den her. Hvis han sætter kan, hvis I kommer til mig, fordi nu har jeres job derovre, I har fået lov at stå, det var det sværeste. Så hvis I tager hans med, og lige smiler, og kigger rundt i hånden. Det var super godt. Tak for det. Det er rigtig glad. Nu er vi nået til næste punkt. Nu har vi sat nok. Så er det næste, der er gelé. Og det håber vi. Jeg vil sige det sådan, det er ikke altid, det sker. Nogle gange bliver det bare sådan. Vi håber meget, at der ikke hjælper. Jeg så det gør det, så det gør det. Jeg kan sige mod Sebastian, når han brænder, så holder han lige pause en gang imellem. Vi får at få luften til at cirkulere rundt. Ej, hvad skete det? Jamen, det var det, jeg sagde. Det er altså Sebastian, det er vores skipper. Vi er ikke der med ekstra hånd, fordi han er på ryggen. Så nu har vi lavet vendingen, altså vendingen, at vi vender den ude. Vi kommer til næste, det er faktisk det her, hvor vi rigtig skiver. Det er nu viser jeg en kænguru-landing i forhold til betegningen først. Og jeg kan se, den hopper rundt ligesom en kænguru. Meget store, meget flotte hop. Majestætiske. Men det er ikke sådan, man skal gøre. Fordi at det der sker, hvis du forestiller, at I har stået i, og I havde landet på den måde, så kunne I have brækket benene. Så det var et yderst prakseksempel på, hvordan man ikke skal lande. Nu vil Sebastian så vise, hvordan man foretager den anden landing. Og fik faktisk 3 landinger. Den første, det er styrtet. Det skal man ikke gøre. Den næste, det er figurlanding. Fordi styrtet, så gør man figurlanding, så brækker man benene. Og nu prøver Sebastian at lave en dronninglanding. Fordi dengang, der var kun de 4 damer, der kunne flyve luftballon. Fordi de tog altid deres pæneste dress på, og de høje hæle, og så skulle det gerne være sådan, så når de landede, skulle de gå direkte på luftballon. Og ud på jorden. Så derfor skal han til at lande så fint og stille som muligt. Det var tæt på. Skal du have et forsøg mere? Ja, det bliver ikke meget pænere. Den kunne man gå direkte med, hvis man var tilbage på det, så var herude. Var det ikke det nok? Jo.